mig og min ven, der ikke spiller strandet. Magnus År. YouTube-kanal hedder jo, hvad det hedder, MMcraft. Men jeg håber virkelig meget, at hvis I synes, det er en god video, så håber jeg rigtig meget, at I vil smide et like på den, eller smide et subscribe på den, eller det vil hjælpe mig rigtig meget. Kan det være for YouTube rank, eller YouTube selv, eller hvad det nu bliver. Så ja. Okay, men det hedder Strandet, og jeg kommer ind på det ved at gå under multiplayer. Så går jeg ind og skriver denne IP-adresse. strandet.net. Så gør jeg bare det, og så ja. Som I kan se herude i siden, der har jeg 13.000. Ja, 13,98k. Det har jeg altså sparet lidt op herinde. Jeg har spillet en lille smule. Men som sagt, det er første episode, og jeg vil læse historien om øen op. Begynder for nu. For mange år siden blev jeg skib beskudt og sank imod bunden. Lige mens alt så værst ud, skete der et mirakel. Jeres kaptajn Marv fandt øen og kaldte den for Alteria. Alle, som var ombord på skibet, svømmede imod øen, og de startede et nyt liv. De skulle selv skaffe mad og andre ting. Alt var godt, men så skete det. Alle de strandede opdagede, at der var flere øer, og for at kunne komme videre, måtte de lave skibe. Skibene lavede de ud af ting fra minen og træfarten. Nu er det din tur til at komme videre. Pøj. Okay, men ja. Så jeg har spillet lidt. Jeg har ranket op 2 gange. Ranket op 2 gange, det er det. Så altså de-ranket 2 gange. Og, ja. Det var lidt 50. Ja. Først begyndte at filme nu, men tænkte, at jeg lige skulle de-ranke, inden jeg lavede min video, og så jeg kunne se det fra starten. Men ja, jeg er noget, der hedder Donator. Ja, det er når man køber herinde. Så står der ranks. Så har jeg så lavet val, og så har jeg opgraderet fra val til high. Så ja, Donator, så jeg kan få større hytter end de andre. Ja, der er selvfølgelig også nogle andre, der er Donator, men ja, så kan man få kits. Det har jeg så lige fået kit fiskeren og kit blæksprutten. 75 kroner, dem har jeg desværre. Så sender jeg til at bruge. Nej, det er der ikke. Jeg har brugt mit kit high, kit fiskeren, kit blæksprutten og mit kit starter. Nå, men jeg har i hvert fald Donator, så har jeg også gået eat. I kan se, at jeg ingen madliv har hernede. Så hvis jeg bruger den, så har jeg fuld madliv. Det er jo meget fedt, at man kan det. Jeg kan også lave mit eget pet. Så kæledyr. Så her, skråstreg pet. Hvis jeg have et soldat eller wolf pet. Så siger vi klar. Skråstreg pet name. Piraten. Hvad skal jeg hedde? Piraten. Ja. Det var bare lige min mor, der sagde noget. Piraten Bent. Sødul. Jeg gider ikke have et dumme træ. Men der er sådan nogle vandmarkeder her. Man kan få en sæde, hvor man så kan høste hø. Så er der noget, der hedder et vandmarked og et blækmarked. Hvor man skal ned her. Og så kan du sælge hø. Og jeg kommer ind. Det gør jeg. Lad os dræbe ham. Kan vi dræbe ham? Kan vi dræbe ham? Kan vi nok godt. Ja. Godt gået. Må jeg sige. Men lige nu har jeg så ingen celler, fordi der er ingen gode. Jeg leder efter dem, hvor der er enchanted ting i. Det er faktisk rigtig mange. Men der er nogle celler, hvor der er rigtig mange enchanted ting i. Og det er dem, jeg er ude efter. Men som I kan se, har jeg 14.000. Jeg synes lige, vi skal starte med at mine lidt træ. Jeg ved ikke, om vi lige skal speede op på det. Vil I gerne det? Ja, det vil I.
Nå. Vi speeder op fra... Nu! Ej. Nå, jeg har besluttet mig for, at jeg ikke vil speed op mere. Og nu vil jeg vise jer noget, end man kan her. Der er simpelthen noget, der hedder piratspillet deroppe på den her ø. Det opdagede jeg faktisk lige her i morges, så det må jeg lige se til, hvad nej! Kan man PvP eller non-PvP, eller hvad er der? Er der non-PvP? Sig det, der er non-PvP! Wow, hvad er det? Der er non-PvP, godt. Okay, man kan købe A2. Det ved jeg ikke lige hvad er, men lad os lige prøve. Punkt 2, det er Create Key. Så må vi se, hvad den gør. A2, der står A2 her. Det er et slags casino, tror jeg. Hvad står der så her? Ja, jeg vandt 4.000. Jeg vandt 4.000. Ha! Eller vandt jeg nu 4.000, det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg. 400! Yay! Jeg vandt penge! Jeg er så god! Nej! Flot! Godt gået. Kan jeg få en key her måske? Drop en key? Skal vi skrive rækker, så kan vi se om jeg kan få en. Rækker! Jeg køber 2 igen. Lad os prøve. Så, jeg skal bare have jackpot. Jeg er ikke med i fod. Den der diamond med jackpot, eller? Ja. Nej, der er en kiste der. 20.000! Den skal vi have. Skal vi have? Kom så. Skal vi have 20.000? Kom nu. Det ser ud som bare for iron, altså det er dårligt, man kan få det med. Skal jeg lige se igen. Ja, 400, 1.000, 4.000, 20.000. Okay, kom så! Nu skal jeg have det. Jeg mener det, jeg vil ikke tage penge på det her. Ej, tak. Det var jo lidt. Hvem er her? Skal vi spørge, om jeg kan ham der Awesome Marius, om jeg kan få en key? Helt ærligt. Awesome Marius. Kan jeg få en key? Rækker. Bum. Kan jeg få en key? Rækker. Sådan. Skal vi se, om han svarer ja. Kom nu, Marius. Kom nu til mig, Marius. Svar ja til mig. Få en key. Kom nu. Jeg vil have en key. Ej, hvad er det? Rækker til YouTube. Nå, ham der Awesome Mario, for det er ikke sådan en sød en. Nå. Hey, siger du, jeg ikke rækker? Okay. Bare søg på Minecraft under YT. Søg på Minecraft under YT, så siger han, så jeg ikke lurer. Ja. Okay. Så må vi se, om han fatter noget der bagefter. Jeg ved godt, man kan blive muted i 14 dage, det er jeg allerede blevet en gang. Jeg får evigt for reklame. Men det er bare muted, fordi han beskylder mig, så det er ikke muted. Det er fint. Det kan jeg skrive offentligt. Så ja, måske det gør vist ingenting. Ja. Nu jeg falder helt tiden i her. Kan jeg få lov til at hoppe på? Okay. Ej, det er det. Nå, okay. Nu er jeg her. Nu har jeg 32 rene mine. Den er jo Grand Donator-farven. Nå, okay. Jeg skal også have de her 32 stykker.
Der er noget, der hedder en donator mine. Derovre. Normale mine er derovre. Så er der noget, der hedder en træfarm. Og en donator træfarm. De ligger sådan set samme sted. Donator træfarm ligger bare inde i træfarmen. Så det er også helt fint. Men jeg kan jo gå over og sælge det her 1 stykke 2. Det kan man så nede i donator shoppen, som jeg er i lige nu. Ja, er lidt bedre end den normale shop. Jeg vil selvfølgelig ikke opfordre til at begynde at klage dine forældre om at blive donator, fordi det er ikke en god ting. Okay. Piraten, men. Og du kan også kun lave kæledyr og bruge /eat med donator. Ja, det er kun donator, der kan gå ind i donator-tingene og sådan nogle ting der. Der er også donator-hytter og normale hytter. Jeg kan sige, at spawn ligger derovre. Det ved alle, vi skal bruge hende af, ikke? Det vi gør i, det var også godt, fordi det skal helst vide. Han dropper køren. Han dropper. De dropper. Bra folk. Vi kunne lege lidt med mig. Kom nu. Nå. Lad os lige mine lidt, så vi har en stack her. Det er lidt nemmere. Skulle jeg måske komme ind, eller suge lidt ind på mig selv, eller hvad skulle jeg? Det er bare sjovt. Jeg håber meget på, at I vil se de her videoer og følge med i, hvad jeg laver, og så må jeg bare håbe på det bedste. Og så, ja, men jeg ved egentlig ikke, hvorfor dislike-knappen er der inde på YouTube. Det gør i hvert fald mig rimelig ked af det, når folk disliker nogle ting. Men I vil selvfølgelig selv dislike eller like. Det er ikke mit valg. Nå, men lad os nu snurre. Ej, helt ærligt. Det er... Nej, det er løgn. Nej, jeg kunne ikke løbe. Hvad var det, jeg skrev? Jeg skrev W til sidst. Ej, det er så skidt, det er. Jeg kan se, at der er fiske her. Skal jeg på det? Fiske. Man kan få sædler, hvad kan man få en sådan? 75. Nu skal jeg her. Jeg ved egentlig ikke, hvordan man zoomer ind. Det vil jeg egentlig gerne vide. Nej, det er så godt. Jeg har egentlig lavet et skærm på det. Det var sådan noget. Hey, annullér! Det er ikke pænt af dig. Ja. Jo. Skærmbillede! Nej, ikke nu. For satan. Nå, sorry, mit sprog. Ja. Karmoby. Ja. Nå. Lad os lige se. Hvad skal vi lave? Altså... Det er ikke fedt. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Nej! Nej. Det er meget slemt. Det er slemt. Der er simpelthen bare et svært i, så det kan blive lidt. Der er ikke en eller anden blodcelle her, hvor jeg lige ligger et svært inden, så bliver jeg fandme glad. Undskyld mit bror igen. Jeg har det der lidt mere. Det er ikke så godt. Hvad? Har jeg en celle? Det er sgu ikke celle 74. Så på den ned af, please. Yes, så er du lige hernede i. 5 sekunder. Nå, ja, nu kan vi få det. Jeg håber virkelig, der er nogen gode ting i det. Det trænger jeg bare til. Så, ja. Der var så intet i det. Ej, please kom nu med en god søn. Det var en svær. Kom nu, helt ærligt. Så tom hjerner kan det ikke være. Så. Bare lige helt svær. Måske skal vi til at afslutte på denne
episode. Så jeg ved godt, den ikke har været så lang, og sådan, men jeg er sådan også rimelig træt, fordi jeg kom hjem fra koncert med Coldplay kl. 3 i nat, så ja, det var sådan lidt fedt. Det var ikke så fedt. Men ja, bare jeg ikke hurtigt kunne PvP lidt, men jeg vil bare have et sværd, så jeg kan gøre det. Det er den økse, det er egentlig også fint. Bare et eller andet, så jeg kan PvP. Det vil være rigtig sjovt, synes jeg. Ja, endelig. Det skal være mest. Det skal være lige meget. Okay. Så det kunne jeg være lidt bedre, hvis det var der. Okay. Nej, jeg tager jernbukser. Sådan, ja. Jeg kan sælge lidt den. Så skal vi jo PvP lidt. Det er bare lidt. Skal bare. Skal vi speed up? Ja, det skal vi. Og begynd! Så er det speed up her. Smuk igen. Bare lige. Ej, det var ærgerligt. Så dør jeg. Helt ærligt. Nå. Men jeg er ikke så god til PvP, men lad os nu afrunde min episode her. Ja. Så synes jeg egentlig bare, vi skal afrunde. Ja. Jeg håber virkelig meget, at I vil smide et subscribe eller like. Men jeg vil gerne lade være med at smide dislike. Det vil jeg så. Det er bare lidt irriterende, men ja. Så ses vi vel næste gang. Farvel. Capo.